På Cityring station arbejder vi med forskellige beklædninger, som tager udgangspunkt i det sted, stationen ligger. Men vi har synes det har været vigtigt, at det, vi har valgt, er åben for fortolkning, så passagererne, når de går ned under jorden i fremtiden på de nye stationer, så kan de selv måske have en historie eller en opfattelse af, hvordan materialet skal opleves. Og Rådhuspladsen, det er jo alles plads og ingens plads. Stort byrum med masser af aktiviteter. Det er også nattens plads, og der er jo mange neonreklamer og lysavis, og det er noget af det, man forbinder med Rådhuspladsen, og det har vi så lavet os inspirere af. Jamen, det er umiddelbart sådan lige indtryk, når man ser, det er meget positivt, synes jeg. Det virker meget lyst og venligt, og masser af lys ind, og i forhold til det, der var tidligere, ikke også, hvor der var sådan nogle sådan en stor kasse, man har sat op til busserne, så det her er jo meget, meget fornemt. Her på Rådhuspladsen har vi ladet os inspirere af, at det også er nattens plads, ja, med lysaviser og neonreklamer. Og derfor beklæder vi væggene med sådan store sorte glasplader, okay, hvor lyset kan reflekteres i både passagererne, der går på rulletrapperne, men også kunstlyset og dagslyset. Jeg synes, det er en rigtig god idé, at man har prøvet at integrere den identitet, der er for byrummet, op over jorden, ned under jorden. Det tror jeg kommer til at skabe en god stemning og også en god identitet og en god fornemmelse af, at man ligesom har en station, hvor man hører hjemme, fordi man ligesom genkender det fra det byrum, man har sin dagligdag. Så det synes jeg er et godt initiativ. Vi står her på Nørrebros runddel, hvor vi er i gang med at lave en station herovre på den anden side af gaden. Og den ligger inde på den nuværende kirkegård, som bliver fremtidig park. Og vi genskaber parken omkring stationen. Trapper og elevatorer ligger inde bag kirkegårdsmuren, og under jorden der beklæder vi stationens vægge med teglsten, håndlavet teglsten, som er inspireret af mange af de teglstensbygninger, som ligger i området. Jeg tænker, det er godt, at det ligesom kommer tilbage til noget park, for jeg tror, det er noget af det, der har været sådan, selvfølgelig også nu, ikke? Man ikke kan bruge det længere, og kirkegården bliver jo brugt meget som park, så det er fint, at der kommer noget, som er en del af kirkegården, men som måske ikke længere er kirkegård. Altså det, jeg mener virkelig, det vil forandre byen, det vil forandre bylivet. Om det så er Skjolds Plads eller hvad pokker det hedder, det vil simpelthen være med til at ændre området, det er jeg sikker på. Det vil skabe en helt anderledes form for liv. Det bliver en stor by, det her. Jeg synes, det har været rigtig spændende at høre folks kommentarer. Man bliver kun klogere, når man får, hvad skal jeg sige, feedback på et stykke arbejde, man har arbejdet med i mange år. Så det har været en rigtig god dag.